Goddag og velkommen til dagens video, der handler om Add-REST Controller. Det er her, hvor vi viser Hello World på vores hjemmeside, når vi søger på den på localhost. Lad os komme i gang med at kode. Lad os komme i gang med at åbne et Spring-projekt. Det her Spring-projekt, det åbner vi op i New Project. Vi navngiver det Hello World. Vi har vist lokation. Vi lader det være i Java. Vi lader det tage imod Maven dependencies. Og vi kan lige kalde det Kea her, for lige at få det her mere specifikke navn. Herefter trykker vi Next. I Next, der går vi ind her, hvor vi kan vælge Dependencies. Vælger den her Spring Web Dependency, fordi Spring Web Dependencyen, det er det, vi skal bruge til at lave vores REST controller. Så vi går ind, hakker Spring Web af, og så har Spring-projektet ellers fået alle de andre nødvendige libraries, man kan bruge til Spring. Vi trykker Create. Nu ser vi vores IntelliJ, vores IDE, loade vores Spring Web Application. Herinde, der går vi ud i source-mappen, vælger Main, går ind under Java, og ind under Java, der får vi vores Hello World Application klasse. Den kan vi bruge til at køre vores Spring Boot projekt, og den er annoteret med Add Spring Boot Application. Med det går vi videre ind i den her mappe, vores kea.hello mappe. Vi opretter den her package. Da det er en controller, vi skal lave, så laver vi først en controller package. Controller packagen, det er der, hvor vi lægger vores Java-klasse. Java-klassen kalder vi Hello World Controller. Og nu har vi så oprettet vores første klasse, og den klasse, vi med fordel og i forhold til REST Controller kan annotere REST Controller. Den skal så bruge en metode, fordi inde i metoden, det er der, hvor vi kan få vist og genereret vores tekst. Før vi kan lave en metode til at returnere på en hjemmeside eller på et endpoint, så laver vi vores endpoint. Og det her endpoint, det kan man angive med en streng, som hedder Hello World, og det gør vi nu. Hello World, det er herinde i REST-controlleren, at den får at vide, når vi kører projektet, at når man søger på det her endpoint efterfulgt af vores URL på serveren, jamen så kan vi vise vores Hello World. Så nu skal vi lige bruge en metode, der kan generere vores output, som er en string. Så vi angiver string som vores returtype, og så kalder vi den get hello world. Og så lader vi være med at putte nogle parametre ind. Vi vælger så herefter og men vi returnerer en hello world streng, som metoden skal returnere. Og derved så har vi egentlig lavet den komplette REST controller, som vi kan bruge til i vores Spring Boot applikation at returnere en side med Hello World. Så det vil jeg gøre nu. Jeg vil simpelthen køre projektet en gang til. Og den her op, det viser sådan set, at vi er inde i vores main-metode, når vi kører vores projekt, ligesom nu. Og her ser vi vores Spring logo, og vi ser egentlig, at Spring gør en masse ting klar. Blandt andet en Tomcat server, opretter den på localhost, som gør, at vi nu inde i vores browser-vindue let kan skrive localhost, efterfulgt af vores endpoint, som er world, hello world. Og derved så returnerer siden, eller viser siden det her hello world streng. Så det var egentlig det. Jeg siger tusind tak for at I kiggede med. Vi ses i næste video.